den her bro. Den er godt nok bred. Fuld af sand. Ret specielt, synes jeg nok. Så det er ren også. Man ikke får helt så mange sten i hovedet. Jeg er ikke sikker på, at den ikke er mindre end Venø Kirke. Men det er godt nok flot. Jeg kan ikke komme ned med den her skrummelbil. Men derovre laster de åbenbart også sand ud. Hvis man kan se det med det her elendige kamera. Kan man nok ikke. Fine små fiskerbåde. Og en sejler. Den kommer så ikke ret langt væk fra, for der er en norsk flag på. Fint lille styrehus. Men det er der ude i om. Rum til om vinteren. Og klokkes lidt for, når man kører den ene eller den anden vej med røgtebilen. Så kalder man sniplov. Festivalen i Berlevåg er vi velkommen til. Kraftvandtag. Og en efterladt rådningsvogn til en knæskute måske. Han kan se den Nordpol. Det er en vældig dag. Frode, som det bliver hernede ad gangen. Det er bare sådan, at man har brugt hjælp igen. Airfield. International Airfield. Sted, hvor de stiller campingvogne. Velkommen til Fiskehovedstaden. Det er slet ikke Bergen. Det er Båtsfjord. Det kalder de så Vildlaksbøj. De har fået dem hisset op. Det er frygteligt at tage fiskebåde på land. Det var et dårligt tidspunkt at fiske åbenbart. Mm.
deres gadekøkken. Jeg vil så åbne de flager der. Der er både træer og alt det. Jeg er ikke helt klar over, når vi er inde i City. Foder op til de her laks. Det var når de slagte mink. Ligesom om verden den er ved at ende. Jeg tror at verden den er ved at tage slut. Du boede der i land. Men Arnsen lige på Lofoten. Han fiskede heller ikke på den her årstid, da vi var der. Så der er nok ingen fisk. Ja, de ligner sgu op på Vesterålen. Der er lige måger. Men så er vi jo i Båtsfjord. Og jeg tror, det er en fordel, at der ikke er lugt på videoen, vil jeg sige. Man er vist ikke i tvivl om, det er en fiskeby. Men det lugter måske bare af penge. Skjuta. Hvad er det så en af? Elon Radioservice. Og el. Så ham her med udsigt over vandet. Men det er ligesom om, han gider ikke bo derinde. Vi går om og kig. Lidt ud over havnen. Vi trænger sgu til at få lige renset lidt her foran huset. Ja. Helvede, det lugter af fisk. Rødden fisk. Jeg må lige holde mig lidt ved næsen her. Jeg nu skal hjem. Jeg er kommet fra Skive. Når vi sejlede rundt og fiske i Indefjorden, når det var at det rødden, så havde vi en gammel vaniljedåse med at holde på næsen. Det kunne sgu godt være den der ring der. Det er lidt hyggeligt. For næste måned har de så meget sne, de ikke kan cykle. Tror du ikke det er derfor? Helt ret. Move. Trafikken er intens herinde i City. Nu forsvandt hun lige derind. Kommer allerede flere biler der. Jamen samtidig så. Så kigger I lige videoen op for Anchorage City, det er et busy corner. Der kommer et kvarter imellem, der kommer biler. Her kommer alligevel flere. Nej. Et fine gammelt 112 Vabis. Med Robson-drejl. Man kan jo ikke... Den bruger en del olie. Man kan sgu ikke klare over det, selvom de lige overskyet i dag, men den er i hvert fald over 20 grader. Det er den. Vi er jo heldige her, og der er kommet et højtræk hen over os. En havbutik. Så kan man nok købe hav. Vi får helvede lugt af rødden fisk. Bryggekanten. Pøp. Måske man skal på pøp. Rygge. Ormure. Havfiske. Og nu tog vi den der racer der. Og se på en val måske også. Havfiske, du. Det er en vilde hav. Hallo? Der er sgu nok noget, man bliver våd af det der. Og
350 heste. Ja. Den vil også komme hen over vandet. Og Fjord Bryg. Brygge kan... Pøp. Er det pøpen, den er lukket? Men altså vandet, det er jo fuldstændig rent. Det er jo ikke det, der er rent. Det er nogen, der har været ude fisk. Det er nok så nogen, der leger sig ind for at komme ud og fisk sådan en. En kæmpe fisk. Det er lige noget for Team Stine. Så jeg lige skulle lægge et link ind til Team Stine, så de kan se deres fisketure heroppe fra. Holder vi jo så derhen. Vi har åbenbart fanget nogle kæmpe krabber. Voldsomt fyldt sådan en. Om de så har været ude og kigge på en valg, eller hvad de har. Jamen, man vil lege sådan en båd, og sejle ud og fange en krab selv. Og der er nok uden dør spag her. Så er det ingen grund til at tage det spag ind i dag. Jeg tror, der er 25 grader. Jeg er for ikke med nord. Og lige her, hvor vinden bærer væk fra fiskeindustrien. Det er ikke så ringe. Og nogle svejtser i deres avlekamper. Der kunne jo godt lige komme en val forbi sådan. Eller en spækhugger eller et eller andet. Må den nu prale med, at de har sådan nogen. De har nærmest overtaget vinmonopolet. Lige hvad det er for en stilfuld kære ham her. Kjell Olof Rasen, fiskekøber og samfundsbygger. Er der nogen nede i hullet? Det ved jeg ikke. Den skynder sig i hvert fald rent. Hvad? Er der en bandit dernede? Hej. Hvad skal du hellere på? Den kommer op og tager dig. Ja. Jesper, han lige er lidt fin. Eller mor eller. Men det er jo ikke fordi, det er dyrt. Den norske krone står vel kun i 65 øre. Men ja. Lidt mod. Og de regner jo op, inden de modner. Fiskeby. Og man kan jo få calamari fra Spanien, scampi fra Ørvet. Kan man få noget som helst herfra og opfra et slags Ørvet. Jeg er sgu skuffet. Boden. De flimmer noget, når man filmer der nede igennem. Kan jeg se? Men hvalkød. Tre skiver. Ingen pris. Jo, 133, det er jo ikke dyrt. Det er ikke dyrt. Godt fjordfelt. 350 meter højt. Langt af helvede, det må jeg nå.
I hvert fald langt mod nord. Han er brug. Og der skulle være sådan en overkvalificeret en til at tømme sit toilettank i. Men den dur selvfølgelig ikke. Men så kan vi jo lige kigge på Tanafossen her. Hvis man skulle være kommet på motorcykel, eller ja, alderen hver kan vel bruge det. Det var jo fint nok at sove derinde under, hvis man lige var stemme motorcykel. Og den bitte, hun er helt sikker på, at hun er fanget en mus. Lige om lidt. Der har hun den. Den går nok ikke at kaste en snør ud her. Hvis der er nogen, der opdager det i hvert fald. Det løber godt nok en del vand igennem. Tænk lige deroppe på, hvor der var så meget sand, og det var så bredt. Det er jo lige før, det mindede om, hvor ronen løb i Middelhavet. Ude ved Karmakiv. Selvfølgelig noget større. Og det er godt nok et dejligt sted. Karmakiv ude i bundingen.
Nothing left but to run and I'm fading quickly. I was never enough, you deserve better. Closer to you, closer to the man who I wanna be. Every step I take leads me closer to you. Så er jeg oppe på Fjellet på vej til Lakselv dernede. Nu passer den lige på og gør lidt kartofler i stand. Og smiger op i den her fantastiske opgivning, som vi faktisk skal lave en mad på hele duen. Airfryer. Det er simpelthen vejen frem. Så vil jeg lige stå derinde og få 45 minutter i hvert fald rigeligt. Så kører det 30 minutter, 35 minutter. Så skulle det nok blive godt. Region. Ja. Der har været godt med sauer og ting og sager. Sauer, det er jo så et får her i Norge. Og så må man jo lige se, om man har en alkoholfri og et eller andet der. For vi er jo i Norge. De er sgu ret specielt heroppe i Norge. Det er det bare. Hvad fanden? Så får vi lige sådan en dysker. Klaus starter. Helt lige så godt som ingen øl. Ja. Og smutter ikke. Den har fundet sådan en dejlig plads her. Jeg tror, jeg som end, jeg kunne holde i 14 dage. Helt uden problemer. Ej, lidt tættere på. Det er jo ishavet dernede, ikke også? Det er bare. Det er simpelthen ishavet. Is, oh my god. Mulder ikke, hun synes, det er et rigtig godt sted. Nu er der mange gode snuser. Jeg kunne selvfølgelig lige finde et sted lidt tættere på vandet, så man lige kunne gå ned og fange en fisk. Det ville jo være ret godt.
Det er 30 km før Laxelv. Det ligner jo noget fra en eller anden eventyr, det her lige i øjeblikket. Jeg tror måske lige at hente større kamera. Sådan. Her er 30 km før vi kommer til Laxelv. Det er helt eventyr at se på. Kommer det ind over, så jamen der er et blik, så er det væk. Tja, vi er næsten det samme sted her. Så sikkert et sted, jeg overnatter. Tja. Eller blive nogle dage. Sådan ser det jo så ud her. Den 30 km fra Laxelv. Sådan det er så blive nat. Tror jeg nok. Kig mig. En Chablis. Og vinmonopolet. Ja. Det er noget dyrere, end jeg må sige. Kom til dig. Baby. Sådan en. Se. Foran den der dims der. Mm. Hvor er dimsen henne? Her.